Velkommen til TV9 Nyheder. Mit navn, det er Anker Thomas Nielsgaard, og jeg har breaking news med til jer. Majsproducenten Cornelius Kornus, han er nemlig anholdt og sigtet for våbenhandel i høj grad. Og ja, han blev anholdt her i forgårs, så det er jo meget, meget stort. Lige herinde kan vi se den farlige kriminelle Cornelius. Vi er nødt til at lukke døren efter, så den ikke slipper ud. Hej Cornelius. Så hvorfor er det, du sidder inde? Jamen, altså det er jo de her dumme regler, vi har i Danmark. Hvad er det for nogle dumme regler, vi har? Altså, jeg handlede jo ikke med nogen våben, men altså, det var til selvforsvar. Ved du, hvor mange der prøver at stjæle majs i de her dage? Nej. Mine medarbejdere har brug for at beskytte dem selv. Du kan selv prøve at interviewe dem. Det skulle ikke min skyld, at de begynder at sælge dem til folk. Det har intet med mig at gøre. Har du gjort noget med majsene for at gøre dem smage bedre, så måske er godt for Majsen, nej. Der er ingen sideeffekter på den nye. Hvad med undereffekterne? Jeg ved ikke, hvad du taler om. Du må tale med mit helbredsteam. Men altså, Kan jeg få et nummer på dem? jamen, de er ude at arbejde på grund af dig hele den her lortesag. Kan jeg tilbyde dig noget majs? Ja. Nu skal vi lige ægte tes. Den smager til. Den tester jeg senere. Ja. Men så du er helt uskyldig i den her sag, Ja, det vil jeg selv sige. og du har ikke nogen code derhjemme ved dig selv, vel? Men hvad? Nogen code? En kold? Nej. Kun medarbejderne. Det har intet med mit privatliv at gøre. Det er kun arbejde. Så du har arbejdere med våben? Men det er jo til at forsvare marken, altså. Vi har jo nogle mærkelige love i Danmark, som jeg ikke er enig med. Hvad angriber dine majsmarker? For eksempel dyr, rådyr, dyrrotter og nogle personer, jeg ikke er så enig med. Hvad vil bare at sætte sikkerhedskamera op og få politiet til at klare sagen? Politiet? Jamen politiet, de ved jo ikke noget. De forstår ikke noget. Jamen det tror jeg, det var det. Var det Vi har ikke det? så meget at gøre. Kan jeg tilbyde dig ind til korn? Ja, jeg går. Skal du også have? Ja! Må jeg komme med ud nu? Præcis. Der er en god tur tilbage. Ja! Nu har vi simpelthen været inde med den farlige Cornelius. Du har låst døren, har du ikke? Nej. Det var dig, der skulle låse døren. Nej. Hvad er det? Det var Det var dig, der skulle låse døren. Nej. Nej, det var ikke. Oh!